Hej, jeg lovede jer lige at fortælle, hvordan man kunne bruge Newton-Raphson på Inspire. Jeg gør det sådan lidt håndholdt og smålusket frem for at sidde og lave en eller anden fin tabel, som de ellers har vist inde i dokumentet. Men det der er med den her sådan, Newton-Raphson metode, det er, at hvis man har en funktion, jeg ved, I har en anden funktion, men den må I selv sidde og rode med her. Vi har for eksempel den her funktion, og der tager vi lige og finder tangenten, når x er lig med 5. Lidt ligesom i den her opgave, altså vi laver bare tangent line kommandoen. Og så har jeg her på næste side, der har jeg tager lige og copy-paster den her. Den skal jeg nemlig copy-paste 1000 gange lige om lidt. Her har jeg tegnet min graf. Det her nulpunkt, det er det vi kommer til at lede efter, fordi vi sætter x lige med 5 ind her. Jeg zoomer lige lidt. At hvis x er lige med 5, så står vi her og får tegnet en tangent lige om lidt. Der tegner jeg, tegn lige den der tangent line for os. Nu er den lavet tangenten, hvor x er lige med 5. Går den ned og finder det her skæringspunkt. Det er det, vi skal grafisk beregne os frem til lige om lidt. Eller ved at regne om på den anden side, vi kan se det omkring 2,5. Så går man herop og laver en ny tangent, ser hvor den skærer i 0. Går op, laver en ny tangent, ser hvor den skærer i 0. Og så stille og roligt, så får vi bevæget os mod det her punkt. Så det vi skal nu, det er faktisk at finde den her værdi. Altså hvornår er tangenten lig med 0. Så det går vi lige tilbage og gør. Vi tager her vores tangent line, men den tager vi lige, og så skriver vi solve. Hvornår er den her tangent lig med 0? Så skriver vi med hensyn til x. Så får vi 2,54. Det passer også meget godt med, at det her det er omkring 2,5, som vi sagde. Det er åbenbart 2,54545. Det næste vi gør, det er, at nu tager jeg og kopierer den her. Sådan, fordi nu skal jeg lave en ny tangent. Og det her, det gør jeg faktisk ligesom her, for min egen dovenskabs skyld. Nu skulle vi jo så sige, jamen hvis x var 2,54, lad os finde tangenten her. Så det vil sige, hvis x er lige med 2,54545, så tegner vi den tangent. Det kan vi gøre lige om lidt, hvis vi har lyst. Og så ser vi, hvornår er den lige med 0. Så trykker vi enter, så får vi en ny værdi. Vi kan jo prøve at tegne den her tangent, som vi har her. Herhen. Og så kan vi se, at vi skal få et svar på 1,6 eller et eller andet. Og det gav den os også 1,5. Nu gentager vi den her proces. Nu siger vi, hvis vi nu sætter 1,5 ind på det her sted, så er det jo tangenten, der hvor vi x var lige med 1,55, vi går ind og løser det i 1,3. Hvis jeg har lyst, kan vi lige gå ind og sige copy her og paste den her. Altså, vi gik ned, aflæste det der, går op og tegner den tangent. Det er den, vi har fået tegnet nu. Og der kan vi se, nu begynder vi rigtig meget at nærme os det der sådan nulpunkt her. Nu tager vi vores 1,31, copy, paste. Så får vi, kan I se meget tæt på det tidligere svar, copy, paste, trykker enter. Det er lige før, at vi har lyst til lige at kopiere hele den her fidus ned, lige og gennemgå den her proces en enkelt gang til, vil vi gerne have, fordi der står med 5 betydende cifre heroppe, at vi lige får det samme tal til at stå der. Nu står der det samme. Altså, af nulpunktet kan vi så skrive nulpunktet med 5 betydende cifre, komma, x lig med 1,30278. Så kan man lige sige til sig selv, kunne vi ikke bare, Britta? Og jo, det har I ret i, hvis I tænker det samme som mig, som er, kunne vi ikke bare have løst den her ligning fra start af? Jo, vi kunne jo godt lige prøve at tjekke efter. Og med hensyn til x, command enter, så vil vi se, at den har 2 svar. Det er jo fordi, der er en løsning her og en løsning her, men det er den her over, vi er interesseret i. Det er den løsning her, vi har fået tilnærmet os ved hjælp af de her, sådan, det var så 6 trin, vi fik lavet.
Men altså den her kommando er den, man skal bruge, synes jeg, frem for at lave en fin graf. Det er, at vi siger, løs, hvornår er tangenten lig med 0. Jamen det er den ved den her x-værdi. Indsæt den x-værdi, får vi en ny x-værdi. Og så gentager vi processen. Og det tilsvarede altså herover. Vi lavede først vores stejle tangent, fandt et nulpunkt, fandt et ny tangent, fandt et nyt nulpunkt, fandt et ny tangent, fandt et nyt nulpunkt. De næste ville ligge nærmest oven i den lysrøde, som gider jeg ikke at tegne. Så altså, det her, det er processen, synes jeg, der er den letteste, når vi har med Inspire at gøre, at vi benytter den her sådan, metode, hvor vi bare sidder og siger løs tangenten lige med 0, tangenten lige med 0.